I de kommende år vil der komme nogle meget store udfordringer. Der bliver meget stor kamp om arbejdskraften. Og det andet, det er, at de sidste års forskning har vist, at jo bedre trivsel, jo bedre arbejdsmiljø, jo højere er produktiviteten, og jo bedre er kvaliteten i de ydelser, de offentlige ansatte leverer. Målet er ambitionen om at skabe en god skole, hvor børnene lærer det, de skal, og trives og har det godt og føler sig trygge. Og at vi er en attraktiv skole. I forhold til medarbejdersiden, igen, skabe en skole, hvor der er gode muligheder for faglig udvikling. Der er en faktor 2 i forskel på sygefravær, alt efter om man svarer højt eller lavt på nogle bestemte spørgsmål. Og det er for eksempel spørgsmål, om man føler, man har indflydelse på sit arbejde, om man bliver brugt rigtigt i sit arbejde. Ja, der kan vi se, at de medarbejdere, der oplever, at de gør det, jamen de er halvt så syge som de medarbejdere, der ikke oplever, at de gør det. Og selvfølgelig giver det også en hel masse ting, man ikke kan måle i forhold til stemning på en arbejdsplads, i forhold til langtidssygemeldinger, i forhold til mobning. Det, der er klogt, det er at fokusere på, hvordan producerer vi bedre ydelser for borgerne, og hvordan laver vi mere innovation. Og i og med, at man gør det, så opnår man jo også, at medarbejderne oplever en meget større stolthed. Vi er ikke blevet lettet i arbejdet, men i og med, at vi har arbejdet indbyrdes med trivsel og fået ændret nogle arbejdsgange og fået sat fokus på nogle ting, har gjort, at man måske har mere overskud, hvor man måske nogle gange synes, at man havde enten nogle problemer med de andre faggrupper, altså det kunne være sekretærerne eller lægerne eller noget. Der har vi fået sat fokus og fået sat noget samarbejde i gang. Det har hjulpet på humøret, blandt andet, at man er mere motiveret måske for at arbejde, end man var førhen. Vi har lige modtaget vores kvalitetsrapport for folkeskolerne i København, og jeg kan sige på en række områder, som vi bliver målt på, eller på rigtig mange områder, der ligger faktisk blandt den bedste 25% af københavnske skoler. Det dokumenterer et eller andet sted, at der er noget om snakken, og det er ikke bare tom snak eller sådan prat, men det reelt også afspejler sig i bundlinjen. Helt konkret på elevniveau, forældreniveau, der oplever vi større søgning til skolen nedefra er vi begyndt at blive 3-sporet. Vi er 3 grupper, der arbejder selvfungerende, så nu er vi bedre til at snakke sammen imellem grupperne om, skal vi hjælpe med det, og så kan I hjælpe med det. Det synes jeg helt sikkert er noget, altså kommunikationen er blevet bedre. Nogle af de helt små arbejdspladser, vi har haft kontakt med i den her proces, for eksempel et plejehjem og en børneinstitution, de rapporterer begge to, at de har sparet 200.000 om året på lavere fravær og vikardækning osv., som de kan bruge til en hel masse ting, som giver bedre trivsel for medarbejderne. Og den gevinst, den begynder næsten lige med det samme. Omkostningerne er egentlig ikke ret store. Man kan ikke bestikke sig til trivsel eller medarbejdertilfredshed. Man kan ikke bare sådan indføre sådan frugtordning og så videre, og tro, at det i sig selv skaber trivsel. Der er mange, der tror, at det at måle, det i sig selv skaber trivsel. Det gør det ikke. Det gør det modsatte. Måling skaber forventninger om, at der skal ske et eller andet. Og sker der så ikke noget, jamen så bliver trivselen i virkeligheden forringet. Men fra alle de ønsker, man har om, hvor godt det kunne være, så ligesom at få det udført i praksis og implementeret det i en hverdag, der er travl og stresset, det kan være en stor udfordring. For det er den eneste vej frem til at skabe gode resultater og skabe fremgang på sin arbejdsplads. Uanset om det er en offentlig virksomhed, en institution eller privat arbejdsplads, det tror jeg på. Hvis man overhovedet vil opretholde noget, man kalder et velfærdssamfund, så er der ikke noget valg.